jeg lover at komme herned til dig, så kunne jeg tænke mig, at du ville... Kom herhen til dig. Ja, det må du. For det var lige det, jeg skulle til at sige. Så vi kan møde hinanden. Fordi forkyndelse af Guds ord er jo ikke sådan et eller andet foredrag. Så jeg holde et lille oplæg om Gud. Forkyndelse er noget, vi har sammen. Det er et samspil. Det er en formidling af noget, som er mere end ord, for det er en formidling af hjerte. Og jeg har rent faktisk en tro på, at hvis du lytter til Guds ord den her dag, og tager imod det, hvis vi kan mødes i det, så tror jeg faktisk, Gud kan møde os. Så tror jeg faktisk, Gud kan gøre noget i os. Så tror jeg faktisk, Gud kan gøre et eller andet aftryk, sætte et aftryk ind i mit liv, som måske bliver et udtryk over for nogle andre. Jesus var jo smerteligt bevidst om, at hvis ikke Gud igen og igen og igen i hans vandring satte et aftryk i hans liv, rørte ved ham, mødte ham, så er han ingenting at komme med. Altså, ham som er fuldstændig fuldkommen siger, jamen jeg har ingenting at give, hvis ikke det kom fra ham altså. Så han var jo så fuldstændig bevidst om, at Gud, du er nødt til at røre ved mig. Jeg er nødt til at søge dig tidligt på min morgen, for du er nødt til at røre ved mig og tale til mig. Og det her med, at det bare være sammen med dig, som andre mennesker kan genkende. Og disciplene fangede det der, fordi vidnesbyrd om de første disciple, den første kirke, var, at de gjorde noget, de satte et aftryk og et indtryk i den verden, de var i. Og når deres omverden skulle ligesom finde ud af, hvad er det der her, så stod der, nå ja, så kom de i tanke om, de havde været sammen med Jesus. Så det der med at være sammen med Jesus, det gør faktisk noget i mig, som ikke slutter der. Var du der ikke i formiddags, så er det fuldt forståeligt, så er det godt, at det blev optaget. Jeg vil bare gerne sige til dig, hvis ikke du var der, så vil jeg virkelig opmuntre til at lytte til det budskab. Væsentlig, væsentlig, væsentlig budskab. Jeg skal ikke gentage det, det gjorde Lene så flot, men det findes, som Frost Frank sagde, både det ene og det andet sted. For noget tid siden læste jeg i 2. Korinterbrev, og kom til kapitel 6, og støtte på det her ene ord, som jeg skal prøve at tage udgangspunkt. Jeg skal nok komme tilbage og læse 2. Korinter 6 på et tidspunkt. Men det her enkle vers, hvor Paulus han siger, nu er det en nåderig stund. Nu er det en frelsens dag. Og det her ord nu, det bliver sådan en eller anden ting. Der er noget af det der. Derfor har jeg enkelt valgt at kalde min forkyndelse den her dag for nu. Nu er det et enormt eksplosivt ord, er det sandt? Os som måske har været løber i skolen en gang, eller et eller andet, vi er vant til det der. 1, 2, 3, nu! Og i det der nu, der er der en enorm eksplosion af energi. Det er ligesom laserstrålen. Altså hvis du kan evne at samle en laserstråle ned til måske bare få millimeter, så kan den skære igennem ren jern. Hvis du tog den samme mængde energi ud på en meter, så ville den ikke have en chance for at gøre det. Det måske lige kunne varme overfladen af, altså den op. Men hvis vi kan evne at leve i et nu, så tror jeg, vi kan få et gennembrud. Så tror jeg, vi kan skære igennem noget. Så der er en fantastisk eksplosion og dynamik i det her ord, som Paulus han taler om. Der er en grund til, at han siger det, det skal jeg nok prøve at komme tilbage til. Men nu udgiver os, og kan vi leve det, og evner vi det, så er det altså, hvis vi kan evne at skærpe vores sanser og give fuld fokus på det, der sker lige nu. Jeg husker for nogle år siden, der sad jeg og så Andreas Mogensen skulle op til det der rumfartøj, der hedder det Mir. Et eller andet sted skulle han op i hvert fald. Og så sad jeg der og kiggede. Jeg tror, det var en formiddag faktisk. Og så begyndte de at tælle ned. Og det er jo sådan, når de begynder at tælle ned, altså jeg tror, at udsendelsen startede en hel time før, så der var masser af forberedelser, så gik de ind, og så var der kvarté, og så var der 10 minutter, og pludselig kom vi til det punkt, hvor det var tæt på. Og så begyndte de at tælle 10, 9, 8, begyndte de at tælle nedad. 3, 2,
en. Og i det øjeblik, der sikrer jeg mig ikke at trække vejret, ikke at have fokus på nogen andre steder, end lige præcis at kigge på den her skærm, fordi jeg vil være med i oplevelsen af, at den første dansker blev sendt ud i rummet. At leve i nuet, det er altså at have en forståelse for, men også have mod til at gribe det, som ligger lige foran os. At gribe den mulighed, den oplevelse, den tid, den chance, hvad det er. At gribe det, som ligger lige der foran mig. Og have mod til bare at steppe ind i det. Da jeg sad der og kiggede på Andreas Mogensen, det var ikke det, jeg sad og forberedte mig til, hvad jeg skulle have til aftensmad i aften, eller analyserede gårdsdagens situation. Lige der glemte jeg alt andet, og så var jeg lige i det der. Og gav det fuld fokus og fuld opmærksomhed. Desværre har vi som mennesker en fantastisk forfærdelig evne til ikke at leve i nuet. Altså du kan have evner, og så kan du have ikke evner. Ikke? Du kan have en ikke evne. Altså Gud har skabt os med ikke evner også. Bibelen siger, det er ikke godt at være alene. Så det er en ikke evne, du har. Men ud over det, så har vi altså nogle gange en svaghed til ikke at kunne leve i nuet. Men leve enten i gårsdagens fantastiske minder. Eller smertelige minder. Leve i det, som var engang. Din lorte barndom, eller den fantastiske ting, du har været en del af. Et eller andet, du lever i. Og hvis ikke du havde noget godt der, så lever du skal bare i smertelige minder om noget. Og kan vi ikke det, så lever vi i morgen. Altså. En dag. En dag. For det Gud lover os. En dag, så kommer det. En dag, så skal vi bare, altså det vil jeg bare gerne sige, Andreas. En dag, så skal vi bare have sådan en fantastisk gennembrud her i Varde. Det kommer en dag, og det glæder jeg mig til. Og nogle gange så forfaldes vi til at leve enten der, i det, der engang var. De gode gamle dage, altså. Altså, tale om menigheder og kirke, ikke også? Tilbage i 70'erne. Der, altså midt i den karismatiske vækkelse, hvor vi mødtes på tværs af alle kirkeskel. Der var kirke, du, ikke også? Altså lever vi derude, at vi må håbe en dag. Og Gud også lover sig den dag, så sker der et eller andet. Men det er meget super vigtigt. Man kan sige magtpåliggende, eller vigtigt at pointere for os den her dag, at dem, der skriver historie, er alene dem, der evner at leve i nutid. Det er de eneste, der forandrer nogen ting. Alt andet er sværmeri. Drømme eller glade minder. Minderne har jeg da lov at have. Dem kan du aldrig, nej, aldrig tage. Nej, og det skal du også bare beholde på din fotoalbum og være glad for det, ikke også? Da Jesus kom ind i vores historie, der bragte han et kæmpe stort nu ind i historien mellem Gud og mennesker. I hundredvis af år, måske til og med mere end 1000 år, så havde jøderne jo levet i den her en dag. En dag, så kommer han. Løftet og Messias, som blev givet igen og igen, og blev gentaget og blev mindet om gennem forskellige profeter. En dag, så skal alle løfterne blive opfyldt. En dag, så skal det blive godt igen. En dag, så skal vi få lov til at se alt det, som vi drømmer om. Der levede jøderne. Det var deres liv. Så kom Jesus ind i historien og bragte med sig et kæmpe nu. Altså efter Jesus har der kun været nutid. Men desværre så for jøderne, og særligt for jødernes ledere, for farisæerne, så evnede de ganske enkelt ikke hverken at se eller gribe om det nu, om det der skete.
De kunne ikke se det, og de evnede slet ikke at gribe om nuet, om løftet, om det, der skete, da de endelig kom. Dybt, dybt, dybt tragisk, altså. Farisæerne, som jo var en messias bevægelse. Farisæerne var en bevægelse, der startede cirka 200 år før Jesus kom. Inden for præsteskabet, en bevægelse der, som begyndte at tale om, messias han kommer. Messias er på vej. Inden længe, så sker det, som vi har ventet på. Inden længe, så vil han komme, som vi har reserveret plads til ved påske, år efter år efter år efter år i alle hjemme. Inden længe, så er han her. Det talte de, det var deres budskab, det var deres eneste one-liner, der er messias, han kommer. Hvor dybt, dybt tragisk er det så ikke, at det så kom, så formissede det så fatalt, som de gjorde. De ikke bare ignorerede det, de var det, des største modstander. Det er tragisk, at det ikke kan du forestille dig at være en del af noget, som har fået et ord, som har et rigtigt ord, altså et Guds ord, et profetisk ord, ind i tiden, messias kommer. Det, som vi har ventet på, er på vej. Det sker. Inden længe, så er det her. Forbered jeres hjertet. Det kommer. Tænk så, når det endelig kommer, det som man har talt om, og lovet om, og ventet på, og fået profeti om, skulle det ske. Altså endelig kom. Så mister man det fuldstændig, totalt og helt, og kun et lille fortal af dem, som sad i jødernes lederskab, fangede egentlig, hvad det var, der skete. Så historien om farisæerne og de jødiske ledere er et fantastisk godt eksempel på, hvor svært det kan være at gribe om det, som sker, når det pludselig sker på en anden måde, end vi har regnet med. For det var jo deres problem. Det var ud for de her ting, de tolkede, ud for de her ting, de mente for sikre, så var de helt sikre på, at det er ikke messias, der. Altså, det kan det ikke være. Han kommer fra en helt forkert by. Altså, en mand med den slags venner, han har, kan ikke være messias, det må man da vide, altså. Han opfører sig jo overhovedet ikke, som han skal. Det vil sige, når det endelig skete det, som de har ventet på, så fangede de det, så missede de det fuldstændig. Desværre er det her blevet en del af kirkens historie. Og det er jo det tragiske. Hvis bare vi kunne læse om ting, og det var da godt, det var forbi, nu kom der endelig den, der fangede det, ikke også? Problemet er bare, det tragiske er jo, at det her blev en del af kirkens historie. Det er blevet en del af det, som kirken dealer med. At skønne, skønne kristne mennesker, som har ventet på Gud og bedt Gud om vækkelse og talt med Gud og oplevet, at Gud talte og profeterede over hinanden. Nu kommer det snart, kom med dig inden længe, og vi vil stå lige på dørtasken, lige om hjørnet, siger Herren. Inden længe, skarne er på vej. Alle de der ting. Når det så begynder at ske, så genkender vi det slet ikke. Og grunden til, at vi ikke genkender det, det er fordi, og det er jo selvfølgelig en skøn ting, men når vi hører noget, eller beder for noget, så skaber vi jo et billede ind i hovedet på os selv, hvordan det skal blive, ikke også? Så skaber vi jo et eller andet billede af, ja, så bliver det her, og med ham, naturligvis ikke med hende, men med dem, og så skaber vi sådan et billede af, hvordan det kommer til at se ud, og hvordan det skal være. Vi har allerede på forhånd set filmen, fordi vi har lyttet til ordet, det er det, ord gør. Ord skaber billeder, er det sandt? Grunden til, at det gør det, fordi ord er bare tanker med lyd på, så det går tilbage og bliver tanker. Det kommer fra en tanke og bliver et ord og bliver til en ny tanke. Så det skaber et billede ind i hovedet på os, hvordan det skal være. Når så tingene begynder at ske, og det ikke bliver sådan, som det som regel ikke gør, Robert. Så er chancen for, at vi mister det rimelig nærliggende. Så er chancen for, at vi ikke evner at gribe om det og kaste os ind i det, rimelig stor. Og så synker vi tilbage i sådan lidt afventende
passiv. Altså, det er jo ikke negativ, altså. Men det er sandelig gerne være med den dag, det kommer, altså. Det er det hele 100, altså. Du kan regne med mig den dag. Så, altså, det er helt sikkert, altså, den dag vækkelsen kommer, så er jeg med, altså. Det skal ikke herske nogen tvivl om det. Men indtil da, så vil jeg sådan sidde og vente og være sådan afventende. Passiv, positiv, afventende. Håbende. Men jeg er nødt til at fortælle dig noget chokerende den her dag. Det her vækkelsen kommer ikke. Det er altid skønt, når vi er stille i kirken, så er folk enten faldet i søvn, og så tænker de. Jeg tror, at der er få ting, der har skadet kirken så meget, som alt vores snak om vækkelse. Undskyld, jeg lige er ærlig med dig et øjeblik. Bare lige blive hos mig, hvis du tænker, nu er jeg bare vred på dig, Andreas. Så bare, er bare ren, altså bare fordi jeg har været her så mange gange før, så bare lige bag over mig om et øjeblik. Men se, al den der snak, og fokus, og profeteren om det, der kommer en dag, det har stillet os det samme sted, som jøderne var. En dag, så det kan jeg bare sige der, Mogens. Det giver vi håndslag på, så er vi der, du, ikke også? Men tror du slet ikke på vækkelse? Det er jo ikke sådan en bibels ting, men jeg tror på, at Gud griber ind i menneskers liv. For mange år siden tjente jeg sammen med en gammel Maranata-prædikant. Er der nogen, der kender Maranata? Det er fuldstændig vanvittigt, ikke også? Men han sang en sang for os en gang imellem. Og den hedder, vi taler om vækkelsen, men vækkelsen er Jesus. Altså, vækkelse er ikke noget, der kommer. Jeg vil sige, det kommer ikke. Vækkelse er ikke noget, der kommer. Vækkelse er, hvis vi skal bruge det udtryk, som har skadet kirken. Men vækkelse er, hver gang Guds kærlighed kommer til udtryk i andre menneskers liv. Eller over for andre mennesker. Det er vækkelse. Det er altså en mulighed for opståen af nyt liv. Mulighed for opståen af noget, der kan rejses op for de døde. Men se, Paulus kommer til Korinther-menigheden, og så tager han det her emne op, og det er det, jeg fik mit nu fra. Og starter med at sige i Korintherbrevet kapitel 6, vers 2, i nådens tid, der bønhører jeg dig. På frelsens dag, så hjælper jeg. Og det er det, alle jøderne kunne være med om det. Halleluja, selvfølgelig, det er det, vi ved, det er det, vi tror på. Han kommer en dag, når han kommer, så vil han hjælpe os. Han kommer en dag, og den dag han kommer, så vil det være en tid fyldt med noget. Så det ser vi også frem til, Paulus. Men det er som om Paulus, han ønsker at pontere en tankegang, som har været dominerende for de jødiske folk, og som også er dominerende i kirken. Og derfor er hans næste sætning i den... I det bibelvers, det er, se, nu er det en nåderig tid. Den nye oversættelse siger, nu er nådens tid kommet. Nu er det en frelsens dag. Jeg ved ikke, om du kan forestille dig, hvad det gør for de her jøder, som hele tiden har levet i den der forventning, afvente en dag, så sker det, det kommer en dag. Og Paulus begynder så at læse for dem, citere ud fra det gamle testamente, at på nådens dag, så vil han komme, og på frelsens dag, så vil han hjælpe mig. Og så råber han, som om han kunne råbe så højt han kunne. Så siger han, som også den nye oversættelse siger, hør efter! Det siger den nye år. Det er en fed måde at gøre det på. Altså. Nogle gange, hvis folk sidder og snakker, og de sidder og sluder rundt omkring, måske i klasselokalet eller ude i caféen, og pludselig så vil gerne have deres opmærksomhed, så hør lige efter! Ikke?
Det er jo det, Paulus gør. Han kunne godt sige, det satte jo helt apparat i gang. Yes, det gør vi, tror på, halleluja, det er snart vækkelse inden længe, og det er Gud også tale til os. Og så er det, han stopper den der tankestrøm og siger, prøv lige at høre her en gang. Det er slet ikke der, hemmeligheden ligger. Det er slet ikke det, der er det væsentlige. Det væsentlige er, at vi ser, at det, som vi har troet på gennem århundrede, det er nu, det sker. Det er nu, Gud griber ind. Det er nu, det er en frelsens dag. Hør efter. Nådens time er nu. Frelsen er i dag. Og det er måske bare det, der egentlig er mit hjerte, med ønske den her dag. Det er bare at råbe det til dig. Hvornår starter jeg fra? Det gør jeg kvart i. Det er bare at måske råbe til dig, og måske ikke gøre det fysisk, så i hvert fald bare udtrykke et eller andet ud af mit hjerte til os den her dag. Som også Paulus forsøgte at udtrykke, og sige, og opmuntre os til, at sige, din tid er nu. Var det jeres, som kirke her, jeres tid kommer ikke en dag. Har ikke været en gang. Jeres tid er nu. Ikke på et tidspunkt, ikke snart, ikke inden længe, ikke når vi har gjort et eller andet, vi skal gøre, eller når vi lige er klar, eller vi har fået en trommespiller mere, eller vi har, hvad ved jeg, din tid er nu. Der findes ikke, og kommer ikke til at findes, nogen bedre mulighed for dig at træde ind i historien end nu. Lige nu, den her dag, det her år, at træde ind i historien. Hvor gerne du måske end vil, så får du ikke, du får ikke noget andet liv. Altså. Og det vi ikke tror på reinkarnation, så er vi helt ude med os. Ikke? Altså. Husk bare, jeg sagde til en af mine drenge i går, hvis jeg troede på reinkarnation, så ville jeg blive en bjørn, så man kunne sove hele vinteren. Altså. Men du får ikke noget andet liv. Det er godt, at du får det bedre hen ad livet, men altså. Du har det her liv, kære ven, kære Andreas, og Lene og Frank. Og Mogens og alles andre. Der bliver ikke noget andet. Kommer der ikke noget andet? Jamen. Nej. Det bliver det her. Det er det her liv, du har. Og det er nu, det er din tid. Det er nu, det er min tid. Det er nu, det er vores tid. Og vi håber sådan snart, at Danmarks tid kommer sådan i Guds kalender, men det kommer ikke til at ske. For det Gud tænker ikke i folk og geografi. Han tænker ham og mennesker. Overalt, hvor der findes mennesker, og der findes en Gud, som de tror på, så er det muligt, at det kan opstå. Amen. Det er intet, der gør med, vi håber snart, eller måske, og hvordan vi nu har skydet tingene ud. Det er jo det, vi nogle gange gør, når vi har den der tankegang. Så din mulighed er nu. Og du får ikke nogen bedre mulighed. Det bliver ikke bedre vejr. Det er lortet vejr i Danmark, ikke også? Prædikerne tager den her tankegang frem. Prædikerne kapitel 11, vers 4. Siger det her virkelig, virkelig lærerige ting til os. Prædikerne 11, 4 siger sådan her. Den, som venter på det helt ideelle vejr, han får hverken sået eller høstet. Det vil sige, det er det værd, det er. Amen. Altså, skal høstes, så skal det høstes, ikke også? Skal der sås, så skal det sås. Om det så bliver med regnfrak eller hvad. Altså, der er det værd, der er, ikke også? Vi håber, det sådan bliver bedre i Danmark. Jamen, det kommer det ikke til at blive. Altså, ikke sådan umiddelbart. Det er det, det er, kære venner. Vi har fået den her mulighed. Vi har fået vores tid. Og hvis vi leder efter det helt ideelle øjeblik til at banke på, jeg venter bare på, at Herren skal sige noget til mig. Han skal tale til mig om, hvornår jeg skal gå ind til min nabo, og nu er jeg bedt i 4 år. Jeg oplever ikke helt endnu, at han har sagt det. Men det er helt sikkert, når han siger det, så kommer jeg til at banke på døren, det er helt sikkert. Indtil videre, så vil jeg bare, de blomster, jeg har købt til hende, dem, de er jo visne for længst, men jeg køber bare nogle nye.
Man kommer ikke til at fortælle dig, hvornår du skal banke på din nabos dør. Det kommer han aldrig til at sige til dig. Det troede han, du kunne regne ud selv. Ikke også? Ja. Så det, der er ikke noget sådan ideelt øjeblik. Der er den tid, vi har. Og det allerbedste ved den tid, som vi har nu, det er, at vi ved, hvad er nutid. Hele tiden, hver dag, hele tiden, hele tiden, hele tiden. Det er nutid hele tiden. Og det har det været det sekund, Jesus trådte ind i historien. I det sekund, Jesus bryder ind i historien, der siger, nu har alle løfterne, så mange de er, fået sit ja og sit amen i Kristus, amen. Det er sket. Gud kommer ikke til at gøre mere for dig. Jesus kommer ikke til at gøre mere i dit liv. Det er allerede sket. Det, som bliver forskellen i mit liv og i dit liv og i Varde, det er, at vi bliver ved med at træde ind i det. Og vi træder mere og mere ind i det, han allerede har gjort. At vi tager det for gode varer, når han siger, at løfterne har fået sit ja, sit amen. At vi tager det for gode varer, når han siger, at der findes ikke noget ideelt øjeblik, så derfor gælder det bare om at høste, når man skal høste, og så, når man skal så. Jeg har bare lyst til at sige, at vi lever i en fantastisk tid. Globalt set har kirken aldrig været bedre kondition i den anden år. Never. Vi lever en fantastisk tid. Guds rige, det buller derudad. Der har aldrig været flere kristne mennesker på planeten end der er i dag. Det bliver kun bedre i morgen. Fordi det er mellem 50 og 100.000 hver dag. Så det går soft. Altså, alle budskaber og dommedags profeter om, hvor rædselsfuldt det går, det er nødt til at bare totalt annullere. Det har aldrig været bedre. Vi har aldrig haft mindre krig. Vi har aldrig haft flere sunde mennesker. Mennesker har aldrig levet mere sundt, end de gør i dag. Det går ganske enkelt helt fantastisk. Vi lever i en fantastisk tid. Jeg sad og snakkede med min... Jeg har fået to nye venner, som Lina har præsenteret mig for, som også er blevet mine venner. Og det hedder Hamid og Afshin. De iranere. Så har måtte flygte ud af Iran, fordi man synes ikke, det var en god idé, at de troede på Jesus. Og så nogle mennesker slår mig ihjel, så de var nødt til at flygte. Og nu bor de i Danmark, og heldigvis, altså, på trods af Inger Støjberg, så har de fået opholdstilladelse. Så Gud gør stadig store mirakler. Så de er her og har fået opholdstilladelse. Og vi sad og snakkede Iran her for noget tid siden. Det er det totalt lukkede islamisk middelaldersamfund, når det kommer dertil. Og alligevel, så mylder kirken frem. Altså, jeg tror, det er ikke lang tid, den spænd er. Det er måske 25-30 år, som er gået fra 900 registrerede kristne til over 1 million i dag i Iran. Guds rige, vi lever i en tid, hvor det virkelig går frem. Men det var en fantastisk tid. Og nogle gange vil du så sige det til hinanden. Bare internt i vores lille Danmark her i Andedammen, så lever vi en fantastisk tid. Og det synes jeg ikke, jeg lige kan se, Andreas. Jamen, så må vi jo snakke med hinanden. Det er derfor, jeg har sagt, at vi skal have en samtale med hinanden. Fordi vi lever i en ganske enkel, enestående, fantastisk tid i det her land. Bare det at komme i jeres kirke den her dag, er en pragtfuld oplevelse. Jeg vil gerne sige, at jeg har været her mange gange før. Og det har ikke altid været lige pragtfuldt. Det har altid været skønt at møde mennesker, men det har ikke altid været lige god kondition af kirken. Varde Kirke har aldrig nogensinde, så vidt jeg kan mærke og kender til, været i en bedre situation, den er nu. Altså, der har aldrig været, jeg tror Gud han står op i himlen og stepper, han tænker, der har aldrig nogensinde været en bedre mulighed for, at jeg skal påvirke den her by og vise den, jeg elsker den, end lige nu. Jeg tænker, jeg har forsamlet alle kærletropperne, det er det bedste, jeg har haft indtil videre. Ja, jeg synes da ellers, vi kæmper lidt med små ting. Jeg har da stadig ikke nogen problemer. Velkommen i klubben, ikke også? Og hvis du ikke har ret nogen problemer, så kan du få nogle af mine, jeg er rigeligt at give ud af.
Bare inden for de sidste 10-15 år, så er der faktisk sket noget fantastisk i Danmark. Og det kan godt være, at vi ikke sådan ansatsmæssigt endnu sådan, eksploderer, og så er der 5.000 i hver kirke. Men der sker ting, der er fuldstændig enestående. Og det er, at Jesu bøn om, at vi alle må blive et, den bliver mere og mere opfyldt. Så kirkesamfund, som før har været totalt vandtætte skodder imellem sig, og som kun var sammen på tålt ophold i Evangeliske Allianceugen, de begynder rent faktisk at blive venner med hinanden. De begynder rent faktisk at arbejde sammen. Nogle begynder rent faktisk at slå sig sammen. Nogle har gået med så langt, som at lade en pinsemand blive præst i en apostolisk kirke eller en baptistkirke. Der sker ting, som man før i tiden ville have forsvoret med sit liv, at det kommer aldrig nogensinde til at ske der. Det skal vi over mit liv, ikke også? Altså nogle af de her kirkesamfund og kirkeretninger, hvor man skulle jo have et mikroskop så stort som en stjernekikker for at finde forskellen på os, det blev så fantastisk vigtigt for os, at vi adskiller os fra hinanden. De ting. Altså hvis du har kommet ind i kirken de sidste par år, så halleluja for dig, så er du fuldstændig uviden om, hvor rædselsfulde vi har været. Men der sker faktisk noget, som er opfyldelsen af ældre menneskers bønder, som i dag er ældre, som i dag ikke er ældre, og bare beder, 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 beder. Bed til Gud. Og der begynder de der barriere at smelte ned. Og de barriere giver mulighed for, at Gud rent faktisk kan gøre noget, der er langt større end det, vi ser. Og det er derfor, at jeg hele mit hjerte den her dag ønsker at råbe til os. Det er nu. Kære venner, det er nu. Det er i dag. Fordi hvis ikke vi passer på, og vi lever i den der udskydelsen, vi skal også snart være klar til det. Jeg husker lige så tydeligt, det er måske halvanden år siden, hvor meget det var. Det var 1. oktober. Tætlejren for flygtninge, så vi havde CF-kasernen i Herning, den lukkede. Og de flyttede mellem 150 og 200 mennesker et andet sted hen. Og pludselig gik det op for mig, tænk, hvis vi havde misset den mulighed. Tænk, hvis vi havde tænkt, at vi ved ikke, om vi helt er klar til det. Og jeg tror også, man, det er vigtigt, at man er så godt forberedt til, når der kommer nye mennesker. Man kan ikke bare sådan tage dem ind, så må vi ligesom, vi måske lave kurset et halvt år, hvordan omgås man muslimer, eller hvordan omgås man mennesker fra en ny, anden kultur og sådan noget. Men de var der lige pludselig, og bankede på vores dør, og bankede på Jens Erik Asmussen, vores internationale præst, hans hjertedør. Og han siger, vi er nødt til at gøre noget, de bor alle sammen ude på CF-kasserne, kan vi begynde at leje nogle busser og hente dem hver søndag? Kan vi ikke lave sådan en maddag? Kan vi gøre et eller andet? Og i 10 måneder var de i Herning. Og en fjerdedel af de mennesker blev døbt i vores kirke. Og ud over dem, altså halvdelen af dem blev døbt, mens de var i Herning. Den anden halvdel blev døbt i flere forskellige folkekirker. Der stod der den dag, jeg forkyndte faktisk den søndag, hvor vi snakker om, nu lukker de. Så tænkte jeg, tak gode Gud, at vi forstod at leve i nutid. For nu er de her ikke mere. Nu er Afshin og Hamid tilbage, og de andre er væk. Vi har kun den tid, vi har nu. Kommer ikke nogen anden tid? Kommer ikke noget bedre tidspunkt? Du bliver ikke mere klar? Det der med at blive klar, det er noget, man gør, mens man gør det. Er det sandt? Nogle gange så tænker vi jo underligt, ikke også? Tænk, hvis jeg skulle tænke sådan, jeg startede i 1980, det er det hele liv siden. Der startede jeg som maler. Tænk, hvis jeg tænkte, nej, vi vil ikke starte, før jeg kan det. Ja, jeg begynder da ikke, før man kan, vel altså. Altså, når jeg virkelig kan det, så vil jeg begynde. Så vil jeg jo aldrig blive det, er det rigtigt? Jeg blev det, ved jeg blev det. Altså, jeg lærte det, ved jeg gjorde det. Og det er sådan, det er. Vores tid er nu. Din tid er lige nu. Lige her. Og jeg tror egentlig, at vores største udfordring, det er, om vi ser det. Det er, om vi fanger det.
Det er, om det går fra at være en prædiken, du hører lige nu, og her klokken er 4:57. Om du bare sidder og hører det nu, eller det rent faktisk stumper ned i hjertet og tænker, det er jo rigtigt, du. Det er jo lige nu. Det er jo lige her. Det er lige nu, vi har muligheden for at gribe det. Jesus siger det til sin disciple i Johannes evangelie kapitel 4. Og i vers 35, så starter han med at sige, I siger noget. Og det, I siger, er jo udtryk for en tankegang, I har. Og den tankegang, de havde, det var, det kommer. Altså snart, der kommer det. Inden længe, så er det på vej. Det kommer til at ske en dag, altså. Ikke nu, men en anden dag. Så han siger, I siger noget, som udtrykker jeres måde at tænke på. I siger, I har et valgsprog, siger en anden oversættelse. I har et sigende, I har en måde at snakke på, I har en måde at tale med en anden på, der siger, der er endnu 4 måneder til høsten. Altså, det er en måde at tænke på. Ja, høsten kommer jeg om 4 måneder. Altså, inden længe er det der. I siger han, at der er 4 måneder til høst. For det er sådan, I tænker. I siger det, I tænker. I taler på den måde, I har jeres tankesæt. Men så siger han så, men løft op jeres øjne og se, at markerne er klare nu. Tiden er nu. Det han siger, I siger, men jeg siger. Og den er ikke anderledes end i vores tid. Vi siger noget, men Jesus siger noget andet om vores tid. Vi siger noget om den her by. Vi siger noget om det her land. Gud siger noget fuldstændig andet end det, vi siger. Og det er også det eneste, der giver håb, ikke også? I siger, der er 4 måneder til høst, siger han. Jeg kan godt sige, at sige noget andet, fordi jeg tænker anderledes, siger han. Så grunden til, at jeg siger noget andet, det er, fordi jeg tænker anderledes. Fordi jeg ved, efter jeg er kommet, så er der kun én tid, der er tilbage, det er nutid. Jeg siger, hvis vi kigger og får øje på det, og løfter vores øjne, altså ikke bare går og glor, som vi plejer at gøre, men rent faktisk gør en indsats efter at gå lidt højere op måske, og så kigge lidt, så vil jeg gerne sige til jer, så vil I opdage en ting, som jeg for længst har opdaget, sagde Jesus til dem, at markerne, de er allerede nu. Lige nu, mens I siger, der er 4 måneder til høst, så er de klar. Et andet sted siger Paulus, allerede nu for de, som høster løn. Allerede nu for de, som så møje, eller løn for deres møje. Så derfor min enkel bøn til os. Kære kirke, kære venner, fordi vi vender med hinanden. Lad os komme ind i kampen. Lad os komme ned og tilskue pladserne. Og hvis du allerede er nede, så skal du ikke på provokerede øje, jeg siger det. Men lad os komme ned og tilskue pladserne. Og ind i kampen. Dem, der ved allermest om, hvordan spillet skal udvikle sig, og hvorfor vi tabte, det er dem, der sidder på tilskuerrækkerne. Det eneste lille minus for dem, det er, at de har ingen indflydelse på kampens udfald, ikke også? Det eneste, der har indflydelse på kampens udfald, det er dem, der har nok mod og ydmyg nok til at tænke, det kan godt være ikke er verdens bedste, men jeg tror, jeg stepper ned af tilskuerpladserne og kommer ud på banen, og så spiller jeg med i den her kamp. Så får du lige pludselig indflydelse. Så kan det godt være, at du hører nogle tilråb fra eksperterne, men de har ingen indflydelse, og kommer heller aldrig til at få det. Deres eneste privilegie, det er at registrere, om vi tabte eller vandt. Og derfor så min enkle hjerte til os den her eftermiddag, hvor jeg har 4 minutter tilbage, det er at sige til dig, tiden er nu. Lige nu. Må jeg stille jer et udfordrende spørgsmål? Hvem er det, som kirken her, altså, kirken er jo ikke bygningen, det er dig og mig også alle sammen. Hvem er det, at vi som kirke på det her sted skal være kirke for i 2018, som vi ikke er kirke for i dag? Altså, Jesus er, han siger, vi siger, han siger. Han er helt klar. Altså, Jesus er klar i spyttet som altid. Jeg vil, at alle mennesker, alle vegne, skal omvende sig. Altså,
Det skal vi ikke være professor for at vide, hvad det betyder. Han har én dagsorden, alle mennesker alle vegne. Altid, hele tiden. Men hvem er det? Og det kan måske tænke mig bare at lade det droppe ned i dit hjerte og ind i din fantasi og dine tanker. Hvem er det, som kirken her skal være kirke for det næste år, som vi ikke er kirke for i dag? Og svaret på det spørgsmål er ikke, det glæder jeg mig også til at opdage, hvem det er, der kommer. Det er ikke det, jeg snakker om. Vi snakker ikke om, hvor bliver det spændende at se, om der kommer flere i løbet af 2018. Og det er helt sikkert, når de kommer, så vil vi også gerne være kirke for dem. Det er slet ikke det, jeg snakker om, fordi kirke har jo intet at gøre med bygninger eller gudstjenester kl. 15 eller 14.30 om søndagen. Kirke er at være næste for nogen. Det er at være næste for nogle mennesker. Jesus holdt ikke et eneste møde, kom ikke til en eneste gudstjeneste, var slet ikke en del af kirken. Men han var selve kirken. Han er kirkens hoved. Han er kirkens grund-DNA. Hvem er det, vi skal være næste for i det næste år? Hvem er det, vi skal inkludere i den her kirke inden for de næste par måneder? Interessant, ikke? Men jeg mener det seriøst, når jeg siger det. Jeg kan godt tænke mig at udfordre os alle sammen. Og jeg udfordrer også mig selv, det hvor jeg er. Jeg sad i fredags og snakkede med en ung mand. En ung mand, han er midt i 30'erne. Så sagde jeg, jeg vil forsøge at hjælpe ham en gang, så jeg får ham til at skrive sin historie, for han har haft et, for at sige det på dansk, virkelig, virkelig, virkelig lorteliv, ikke også? Altså. Så sagde jeg, prøv at skrive din historie, for så kan være, at vi kan hjælpes. Så kan være, at vi kan snakke sammen om den der historie. Så jeg vil starte med at skrive det sidste kapitel. Det læste han så op for mig i fredags. I 2013 startede det. Så blev jeg slæbt med af min kæreste, som havde fået tildelt julehjælp af en kirke inde i Herning. Så fortæller han sin historie. Og det var rimelig hurtigt i starten, fordi det kom vi og fik, og så gik vi igen, og det var dejligt. Altså, tak for mad. 2014 var næste sætning. Så var jeg med igen. Der sagde jeg bare til min kone og eller til min kæreste og hendes veninde, jeg skal ikke med, det siger mig ikke noget. Men vi vil gerne have maden. Og så fortæller han historien. De fik alligevel lukket ham med. Det skal være en stærk mand til at bære alt det der. En stille og rolig historie om en vandring på 2,5 år, hvor en lille familie begynder at blive en del af et kirkefællesskab, fordi nogen valgte at være kirke for det. I dag, så er de en del af vores kirke, at komme til tro på Jesus, og høre ham sidde og fortælle her den anden dag, hvordan Gud gav ham hjælp ham til at tilgive hans far, som han havde som pesten, fordi han havde banket ham hele livet. Han siger, jeg ved ikke, hvordan det skete, men Gud må have hjulpet mig, for jeg kunne tilgive ham. Hvilken fantastisk historie. Kun fordi nogen valgte at være kirke. Hvem er det? Hvem er det? Hvor er det? Det er en fantastisk tid for os i 18. Vi har tiden i dag, hedder nutid. Gud vil bruge os. Det handler slet ikke om det. Og det handler, vi skal også passe på, at vi ikke må gerne rejse op, for så begynder jeg, så stopper jeg lige om lidt nemlig. Det handler heller ikke om. Det handler heller ikke om, at nu er det også vigtigt, at vi så får lavet nogle små bøndegrupper, så vi begynder at spørge Jesus, hvad det er, vi skal. Du er den eneste, der var lydisk af dig. Nej, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Det var nu, var det ikke det? Jo. Vi har julefrokost som præster her for nogle måneder siden. Nej, det er da for fuldstændig forkert sidste måned. Og var sammen og spiste noget god mad, og hvad man nu ellers gør sådan aften. Og så bad vi os sammen. Og så talte Gud til mig. Et ord, som jeg tror er til Herning, til vores kirke, men jeg tror også, det er til os, der er her. Han sagde,
Jeg flytter teltpælene længere ud. Jeg sætter mere beløb ind på kontoen. Jeg vil gerne sige til dig for din far i himlen, tak for rigtig godt forvalterskab. Tak til Frank. Tak til lederskabet. Tak til alle, som har bedt. Tak for godt forvalterskab af det, der var småt. Jeg husker, når Robert kom her. Og andre kom her. Tak for godt forvalterskab. Tak for vis forvaltning, Mogens. Af det lederskab, du havde. Tak for vis forståelse af timing og også turde give det videre. Tak for vis forvalterskab. Man ser folk, der forvalter vis, dem sætter man mere ind på kontoen. Er det rigtigt? Fordi Gud er en god investor. Og derfor siger han, jeg sætter mere ind på kontoen. Men da jeg fik det ord den aften til os som præstekollegaer og alle vores skønne ægtefæller, der blev det helt klart for mig, at Gud sagde, jeg kommer ikke til at bestemme, hvad de penge skal bruges til. Jeg giver jer mulighed for at råde over den nye mark. Jeg giver jer mulighed for at tænke ind. Og nu handler det ikke om penge. Nu giver jeg mulighed for at finde ud af, hvad skal den øgede investering bruges til? Det ligner så meget Gud at sige sådan der. Derfor skal vi nogle gange passe på, at vi ikke tænker, vi også, så må vi bede Jesus om, at han må vise det for os. Og det kunne være, at der var nogen, der i stedet for skulle tage og gå nogle ture rundt omkring i den her by. Altså efter klokken 21:30. Det kunne være, at nogen skulle begynde at læse på statistikken over, hvordan den her by er sammensat. Og finde ud af, altså bare, hvis du gør det, så bare sig Gud, hvad kan vi gøre? Det kan være, at nogen skulle gå op og spørge kommunen, hvordan vi som kirkefællesskab, den største frikirke i byen, hvordan kan vi hjælpe den her kommune? Det kan være, at nogen skulle gå op og spørge frivilligsforvaltning eller socialforvaltning, eller spørge nogen. Det kan være, at nogen skulle banke på døren og sige, vi er et fællesskab af 100 frivillige, som rigtig gerne vil gøre en forskel. Hvor kan vi gøre det henne? Fordi der er sat det ind på kontoen. Gud kommer ikke til, at sådan, som en anden, der kommer Gud til at tale til os, men Gud kommer ikke sådan til at diktere det på den måde. Han kommer bare til at sige, jeg har gjort marken større. Muligheden for at spille er blevet større. Rådrummet til at handle er blevet større. Og vi står med en mulighed. Jeg har hørt jer selv sige det. Jeg tænker altid ind i mit eget, tænker, hold op, jeg skal godt nok forvalte det her, ikke også? Altså, hvem er det så? Hvad skal vi gøre? Og det er bare den udfordring, vi giver til. Kan vi ikke tage hinanden i hænderne? Og så beder Gud om, at man skal tale til os. Så kan jeg holde Robert i hånden. Så kan vi bede. Bede Gud om, kan vi ikke bare tage, jeg har allerede gået 4 minutter over tiden, men kan vi ikke bede om, at Gud skal hjælpe os til at ture? For det er det, der handler om. Ture forvalte det, vi har fået. Og så vil jeg ganske enkelt bede Gud om, at han allerede nu, mens vi beder, men også i løbet af det her måned. Vi snakker jo om, hvad skal vi gøre til juni. Det er nu, amen. Jeg vil bede Helligånden om at droppe tanker og idéer ned i hjerterne på nogen her. Og så vil jeg bede ham om, at han giver os noget til, at i den kommende uge og det her måned begynde at få idéer om, hvad vi kan gøre. Bor du også i Varde? Du bor i Esbjerg. Det var lidt ærgerligt. Men du skal gøre noget i den her by. Ja. Helligånd, kom nu. Kom lige, Helligånd, i det her øjeblik, ind i vores fællesskab. Vi tager imod budskabet om, at tiden er nu. Det udfordrer vi virkelig af, og vi måske også kan blive måske skræmt over det. Men vi vil ikke få præstationsangst, vi vil heller ikke sådan gå ind i en eller anden mode af stress. Vi vil bare gerne åbne vores hjerter og sige, vil du ikke gerne åbne mine øjne, så jeg tager imod Jesu udfordring. Åbne jeres øjne og se, at markerne er hvide til høst. Nu. Jeg beder dig om Gud lige nu, mens vi beder.
Lige nu, mens vi beder her sammen, så beder jeg om, at den hellige ånd begynder at lægge tanker og idéer ned i menneskers hjerte om befolkningsgrupper, eller særlige sociale grupper, eller nogle specielle mennesker, eller veje, eller områder, som vi begynder at gøre noget for. Jeg beder Gud om, at du hjælper nogen, som allerede har kontakt inde i kommunen, så begynder at bruge den kontakt lidt mere vist. Gud, jeg takker dig, fordi at vi vil ønske at være gode forvaltere af det, der mere, der er sat ind på kontoen. Så jeg beder dig om, Gud, allerede når vi kommer et stykke måske ind i februar, så kan vi møde hinanden, og så kan vi sige, hvad er det? Hvad er det, Gud har talt til os? Måske lave sådan en inspirationsaften. Måske første uge efter uge 7. Og sige, hvad er det, der har bevæget sig? Hvad er det for nogle tanker, vi har gjort os? Begynder at kigge på det, så vi opdager en fantastisk ting, det er en puslespil, der begynder at vise sig, at faktisk er der flere brikker, der passer sammen. Gud, det beder jeg om i Jesu navn. Jeg takker dig for alt, hvad du gør i den her kirke. Det er en stor opmuntring at være her, Gud. Der er alle grund til at være glad. Men der er grund til at være så glad, så vi gør noget mere. Så jeg takker dig, Gud, for alle os, som er her til stede. At du gør noget i os, rør ved os, taler til os, så vi kan tale til nogen, så vi kan være en berøring for nogen her. I Jesu navn. Amen. Amen. Gud velsigne jer.